Ja, hvor kan jeg være henne? Kan jeg også være her? Må jeg se? Må jeg se? Nu kører vi ned ad vejen. Det er det, vi gør nu. Må jeg se nu? Vi filmer lige nu. Har du styr på os, så? Eller... Woohoo! Det tager jeg. Stop. Woo! Mors numse, den er lige ved at skubbe far af Bobs af bakken. Stop! De er snot, det render lidt søde. Hvad er det ikke mit navn så? Det er sandelig noget godt legetøj, Mors og Anny har sendt ned til os, hva'? Prøv lige at se! Nå, vi kører ikke hurtigt ind i gården, siger jeg bare. Ja, det gør vi ikke. Men så, nu standser vi. Nej! For fisan der. Det var godt og en vild tur.